Hejsa og velkommen til Café Guiden, som i dag er på La Chef i Stockholm. Og ja. Hvis du vil lægge ud fra, hvad har ja, du altså fået? Ja, altså hvis du vil se det, så har jeg bestilt en omelet med skinke og spinat. Og så har jeg fået sådan noget salat til på en lidt sjov måde med både skal vi sige, tørre tomater og helt friske tomater. Og med forskellige salatblade og arrangeret med sådan det her sådan, det er jo meget fint arrangeret sådan, så det tager sig godt ud. Vi har lige fået noget nu, så ja. Jeg kan lige vise, hvad jeg har fået. Jeg har bestilt en italiensk klassiker, en carbonara, og det har jeg gjort, fordi at det er lang tid siden, jeg har fået carbonara, og når jeg tænker over det, så har jeg faktisk aldrig smagt en carbonara på Café Guiden. Så jeg synes, det var på tide at teste det. Og jeg var lige lidt humør til pasta i dag, så... Men ja, vi vil spise lidt af maden, og så vil vi vende tilbage med at sige, hvordan det er. Ja, far, nu har du spist lidt. Ja. Og hvad synes du så? Jeg må sige, at jeg er overrasket. Altså, på den gode eller dårlige måde? På den gode måde. Altså, jeg har ikke sådan de store forventninger. Og jeg har som sagt fået en omelet med spinat og skinke og salat, der er sagt. Altså allerede fra den første bid, altså omeletten, den var fantastisk. Jeg mener faktisk, det er den bedste omelet, jeg nogensinde har smagt. Jeg ved ikke, hvordan de har set den, for den der har fået sådan rigtig sprød skorpe. Og den er simpelthen så lækker. Og salaten med balsamico, og den er også helt. Det er meget enkelt, men altså, det er virkelig noget, der smag. Så hvis jeg er sådan lidt oppe i den høje ende, faktisk. Og det er helt overraskende. Så jeg tror, jeg er uden et femtal den her gang. Hvis der er noget, de kunne have gjort bedre, hvad er der så noget? Det er bare fordi, jeg er sådan lidt som... Det synes jeg ikke. Altså, ikke for mit vedkommende. Altså, Du var meget tilfreds. Ja, altså også, jeg har givet 109 kroner, svenske kroner, for det her måltid. Det synes jeg, altså det er jo virkelig rigtig mad, synes jeg også, man får. Og det er lavet med følelse, kan man mærke. Så fem sæt herfra. Ja, Tobias, så er det dig. Jeg har jo afsagt min dom. Yes. Altså, og det var... jeg kan i hvert fald ikke klage over portionen i hvert fald her, og det er en vigtig pointe at få med. Sådan har det været lidt med de tidligere steder, vi har spist, det har været rigtig, rigtig lækker mad, men portionsmæssigt har det bare været lidt for lidt, altså. Så har det også været dyre. Det har kostet 99 kroner, og det er ret tydeligt at mærke hele vejen igennem, at her der er blevet brugt ordentlige råvarer. Vi snakker om frisk pasta. Vi snakker om rigtig lækker servering. Vi snakker om en lækker peberet sovs, som det også skal være i sådan en carbonara. Vi har lige lidt baggrundsstøj, det må seerne beklage. Men jeg er meget tilfreds. Jeg vil dog sige med servicen. Jeg ved ikke, der er et eller andet, der ikke er helt som det skal være, men det er altså... Jeg bad uden æg, jeg fik med æg, og så tog den så æg igen og spurgte, om jeg havde lyst til æg, og det er sådan lidt... Det virker som om, at de er rigtig gode til at lave mad, men måske ikke de bedste i verden til at tjene kunder. Så det trækker... Noget med bonsystemet, mener du? Ja. Ja, det er et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er, men det er et eller andet, der går galt. Ja, altså, så det trækker selvfølgelig ned, men jeg vil alligevel give det et femtal også, fordi at det er virkelig god, lækker mad til rigtig, rigtig billige penge, og det kan altså godt være, at det er svært at finde her i Stockholm, hvor det hele bliver sammen. Og billigt og mættende. De kan finde ud af at lave mad, så jeg synes, de lever op til navnet, så skal de have det er et femtal. Her er vi mennesker med mennesker at gøre, der kan lide at lave mad. Ja. Jamen, vi siger velbekomme, og tak herfra.